Mange mennesker elsker søndag, jeg synes også det er en skøn dag, men en anden er dog allerbedst. Den, der ligger midt i ugen, trods en smule maveknuden, har jeg det som om jeg skulle til fest. Grunden er da soleklar, jeg skal i DK4. Spændende og hyggeligt, det tror jeg da det bliver. Det er onsdag klokken 10. Det er en dejlig tid, fordi jeg skal tale med en masse, før programmet er forbi. Om lidt så tager vi fat, snakker løs om dit og dat, om stort og småt og ondt og godt, som regel går det glat. Lidt hjernegymnastik, det holder pæren kvik, og falder den berømte klap, så giver jeg da et lille nap. Jeg kan lide at være soufflør, det er jo ikke noget forhør. Det er vigtigt, at vi hygger os og har et godt humør. Danmarks vejr er noget særligt, ikke altid varmt og kærligt. Ofte er det regn og rusk og blæst. Men det hænder, kære venner, af og til at solen skinner, og så har vi det jo allerbedst. Mindst en gang om ugen vinder solen overtag, og det hænder ganske ofte en særlig dag. Det er onsdag klokken 10, når den lille melodi fortæller, at nu er det tid at tage en smule fri, for at hygge sig med nogen, der er med per telefon, og glemmer, at de hører skal have snart en hel nation. Det er så lige til, man siger, hvad man vil, om hvad man laver, hvor man bor, hvor kønt der er i syd og nord. Og hvis jeg skal sige hvad man i landsby som i stad er enig om, så er det, man har lov at være glad.